Jeg replicerer ikke selve motiverne eller hunden, men måske mere den adfærd, som mennesket står for. Jeg tænker, at det er meget påfaldende at tale om maleriet som institution. Og med den her udstilling og i det hele taget med den serie af værker, som jeg har arbejdet på de sidste mange år, netop taler ind i maleriet som institution og hvordan at vi ligesom har Lascaux som et påfaldende arnested for maleriet. Og for mig at se, der har det interessante været at aktivt vælge at skabe værker med materialer, der er ekstremt teknologisk moderne, men samtidig basere det og grounde det i en så gammel institution som maleriet. Man kan vel sige, at Lascaux og hulmaleriet er vel det, man kan kalde for sådan urkunstnerisk udfoldelse, altså den måde, vi har ageret med de her hulmalerier, det ved vi ikke, hvorfor vi har, og hvordan det er, men vi kan i hvert fald se, og den måde, vi, ligesom, vi interagerer med de her hulmalerier, at vi har en eller anden forståelsesramme af det som noget oprindeligt. Den interaktion, vi skaber med hulmalerier i det hele taget, maleri i det hele taget, er jo hvad man siger, en forståelse, vi har bygget hen over hundredvis af år. For mig har det at tage Lascaux og noget højteknologisk og sætte den kobling været meget essentielt for ligesom at også kunne pinpointe, at måske skal man sætte et nyt startsted fra, hvor vi har den her forståelse af maleriet, selv i dag. Det, jeg synes er interessant, det er at bryde med disciplinerne. Altså, presse det helt derud, hvor det bliver noget nyt. Men samtidig så at vide, hvilke greb jeg gør i processen. Så ja, altså, jeg taler ind i disciplinen, men jeg bryder også med den på andre måder. Altså, der er visse måder, hvor jeg bevidst har taget nogle valg, hvor det er, at jeg stiller spørgsmålstegn ved skulpturen, eller jeg stiller spørgsmålstegn ved maleriet og maleriets funktion for beskueren. For mig der har det været vigtigt at fortsætte ned ad den vej, der hedder, at jeg skal bryde med maleriet, men jeg bryder også med skulpturen. Og et eller andet sted midt imellem, der er det nye værk, eller den nye måde at tænke og se skulptur eller maleri på.